der swagger, ej som mig. Ingen der swagger, det som mig. Jeg tager det, jeg swagger, vær så tight. Du kan få det helt, for jeg brækker mig. Der ingen der swagger, det som mig. Ingen der swagger, det som mig. Jeg tager det, jeg swagger, vær så tight. Du kan få det helt, for jeg brækker mig. Slap nu af, jeg tager bare pis på. Skal jeg spille Predator? Nej, den lyd kan jeg ikke lave sådan helt. Go! Yeah! Jamen, I'm Predator. Prøv lige at snakke til mig. I snakker fucked up. Predators, det er det sjoveste at spille som en multiplayer, kan jeg huske. Og trods alt, jeg bliver ved med, fordi jeg har sat op til alt det her lige efter hinanden jo selvfølgelig. Jeg bliver ved med det her, det er det, de fleste de har ventet på. Jeg fucking griner. Kan ikke grab endnu? Ej, det er fedt som Predator at grab. Det er det med, når han bare river hovedet af, eller så kommer... You fight well, young blood! Ja, jeg ved det godt. Så går for heal. Samme måde som Marine. Næsten. Ja, jeg ved det! Det mindste, der skulle være tre. Nå, kom nu! Åh! Det er svært at finde ud af, hvad fanden man skal! Hold! Sådan der! Jeg er fucking sej, Predator! Det er jo dem nu ude, mand! Skal bare rive hovedet af! Hold op! Hold nu op, mand! Det er hovedet af! Det er hovedet af! Må jeg ikke godt komme op nu? Sådan da. Goddag! Ej, det er ikke godt nok for mig, det der. Sådan da. Sådan da. Guess we can confirm the infestation, huh? Guess so. Infestation! Det kan jeg jo om på den her side her, de er. Jo, de er jo ikke særlig svære. Det kan jeg godt huske det. Så skal jeg logge en af dem herhen, så skal jeg hoppe om bagved, så skal jeg deaktivere den der, så kan jeg lave trofæ ud af ham den sidste. Ja. Han skyder du efter. Haha! Hva? Åh, oh, meningen, han bare skulle rive hovedet af. Men nej, nej, det kommer ikke til at skære af. Aliens! Kom herover. Åh, oh, der er altså en del af. Hurtig! Sådan der! Det er så kedeligt, det der! Hold op! Hold op! Hold op for helvede! Stop nu! Put it down on me. Hvorfor river han ikke hovedet der? Oh yes, man! Yes! Yes, man! Over there! Got it again, got it again, got it again! Det er fucking kedeligt, han ikke gør noget! Oh. You didn't see anything! Haha, lol. Report in, do your copy. Idiot. No. Hvorfor fanden skubber han lige til stolen? Haha! Så ser han lige at nakke hovedet. Oh, you poor little thing, you didn't even have a chance! The mighty fist, the pretty tail! You didn't have a chance! You didn't! No! No! Jeg mener bare, der var noget, der var pisse irriterende ved de her trapper her. Nej. Åh! Oh! Du er fandme en hård lille en, du er! Det er du da! Ja! Skal du lige have dig nu! I skulle da! Åh! Oh. Lad dig være, mand! Grab! De flyver der i overalt! Man i man! Hvor fanden? Hold op, man!
Au! Hallo, ah! Læg det, motherfucker! Fucking tur! Gider du godt at være, jeg står lige og laver noget! Det er utroligt! Jeg skal holde mig væk fra hinanden, det kan jeg godt huske. Klarer bare ikke, hvad den bedste til det. Roundabout here. What the fuck? Det var da røvetændt, det der. Okay, der er ingen anden, der lige kan få fat i mig her. Så kan jeg godt lige snuppe noget af det her. Power! Hvor er det mighty printed her? Han stod lige ved siden af mig. Han stod lige ved siden af mig. Mig. Don't let your guard down. Don't let your guard down. Oh crap. Ej, man, så var der lige en bag dig der, hva? Så havde du lige en ven. Ej, hurtigt, jeg dør nu! Nej! Nej, jeg nødder lige at tage dit hoved! Men jeg nødder at tage dit hoved! Bitches! Det er bare at hoppe videre. Jeg vil gerne igennem det her. Ja. Ja, han. De skyder bare på ingenting. Åh, de er ikke engang klar over det. Ah! Jeg er usynlig, gør. Jo. Nå, jeg er rigtig, de kan stadigvæk se sådan noget blurry shit. Ej, men hold nu op, mand! Det er sgu da utroligt! Sådan der! Hva? Jeg fik dit hoved igen! Så, ind! Skal vi fandme videre? Hold kæft, mand! Lad nu være, mand! Det er utroligt, man, I altid kan blive ved! Hvorfor er det lige mig, I går efter? Under 25! Jeg forstår ikke det helt, hvorfor det er, at en Predator ikke har granater. Jeg ved selvfølgelig ikke, at Predator det er rovdyr, men alligevel. Hvor gerne er det her overstået? Movement. 25 and closing. Oh, man. Hvad fanden er det der? Ej, lol. Det vidste jeg ikke, hvad fanden det var, det har jeg aldrig set før. Det har jeg aldrig brugt, jeg spillede det. Jeg spillede for 3 gange eller sådan noget. Jeg er ikke lige... Hvor er det fluer! Det kan jeg ikke se, han står lige bag mig. Ja, så skyder du. Du kunne heller ikke lide hende. Det er en idiot, mand! Hvad er det her? Yes! Ej, hold op! I'm low! Okay. I'm high! Kom nu! I'm recording. Helvede, jeg lagde mig, jeg troede, du ville dø, eller hvad? Hva? Jeg troede, jeg lagde mig, jeg troede, du var noget for galt. Nej. Hvad er det, du spiller? Alien vs. Predator. Nå. Nå, ja. And we can move on now. Jeg tror ikke folk, jeg har det godt om på den anden side. Predator så for sig. Men det mister Arnold. Men det er det. Nu er færdig med det her. Det næste spil, det bliver i hvert fald ikke andet. Det er godt nok det, der står på listen, men det bliver det ikke. We will find out in the next episode of... Fisk spiller om. Men nu, indtil da. Vi chills. Vi målte med Stiv. Og indtil næste gang... Nej. Du er det indtil næste gang. Vi chills. Vi målte med Stiv. Og så ses vi i næste video, men nu er jeg inden fucking laver. Det var sådan, den var. Moin.